Hej sammen og velkommen til den her video. I dag så bliver det en info-video, det gør. Der er en hel masse ting, vi lige skal have orden. Lad os starte med mit hår. Det er lidt red, eller noget af det i hvert fald. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg gjorde det. Jeg vil gerne prøve noget, nyt, synes jeg. Stedet for altid at have den her farve. Så prøv noget nyt. Det har været meget sjovt at prøve. Jeg vil gerne have farvet hele mit hår den her farve, men det må jeg bare ikke, så det er sådan lidt nederen. Det går ud efter 15 gange, så ja. Det er rigtig lang tid siden, jeg har lagt en video ud her på MMCD20. Det er ikke fordi, jeg stoppede eller noget. Der er nogle gange, hvor det egentlig bare har været sådan, at sådan lidt, hvad skal jeg filme? Og hvor jeg ikke kom på noget og prøvede at se en hel masse YouTuber for at inspirere mig og sådan noget. Men jeg synes ligesom lidt, at enten det, de laver, det er noget, der har sygt mange subscribers, de der 50.000 subscribers, eller så er det der beautypiss, som jeg overhovedet ikke kan finde ud af, overhovedet ikke interesserer mig. Så jeg gider ikke være en anden, der bare enten tror, at jeg står her, og jeg er mega fame, og egentlig bare skal snakke af sådan, at hvad man får succes på YouTube, når man kun har 200. Altså, jeg synes, det er mega meget, at vi har 200. Men A.Q. Miller, for eksempel, ikke? Han har lige rundet de 100.000, ikke? Og det er klart, hvordan han skal få man får succes på YouTube, fordi han har jo succes mega meget, ikke? Så det der beauty noget, der overhovedet ikke inspirerer mig, eller interesserer mig, så jeg gider bare ikke stå sådan en, jamen så i dag, så skal vi lige have det her på, fordi så giver det look i dit ansigt. Jeg fatter det ikke. Det er på ingen måde noget, der interesserer mig, så jeg gider ikke stå og vise en anden side af mig selv, som jeg overhovedet ikke har, men åbenbart digte op-agtigt. Hvad skulle jeg mere sige? Og så er andre gange, hvor jeg faktisk bare har prøvet at lave en video, men hvor at inden så havde den simpelthen ikke mere legeplads. Men i går for eksempel, da jeg farvede det her røde hår, så prøvede jeg faktisk at optage noget, fordi jeg tænkte, fuck, det er langt til siden. Der kommer en ny video fra min side af. Men så midt i det hele, hvor jeg ikke kan gøre noget om at kunne starte forfra og slet med en masse billeder eller sådan noget. Fordi der har jeg nærmest allerede, altså, hvis I forstår, hvad jeg mener, ikke? Så ja, og så har jeg også prøvet at lave en vlog, men der gad den heller ikke samarbejde. Og så tænker jeg, at det er sikkert bare dårligt undskyldende for ikke at lave videoer. Det er det altså ikke. Jeg har prøvet og prøvet. Men jeg håber stadigvæk, at ikke tror, jeg ikke er her, fordi jeg er her. Og jeg har egentlig været her hele tiden. Ligesom vi begyndte. Jeg har lige rundet 200 subs. Fuck man, det er vildt. Eller næsten, det er jeg ved. En måned sådan noget. Og det er jeg virkelig, virkelig taknemmelig for. Det er Maria også, ved jeg. Men yes, jeg håber, at I vil blive med at følge med kanalen. Bare, jeg står faktisk lige op til en video for jer. Nå. Du. Hvor kom jeg fra? Nå, men vi ses bare i vores næste video. Hej hej.